linje, der har ligningen a gange x plus b gange y plus c lige 0, har den her vektor a over b som en normal vektor. Det er det første, jeg vil bevise. Jeg har linjens ligning her, og den skal jeg omskrive jer på. Jeg trækker ax over, jeg trækker c over, og jeg dividerer med b, så kommer det til at stå, at y er lige med minus a divideret med b x minus c divideret med b. Så linjens hældning er altså minus a divideret med b. Det vil sige, at når man går en ud, så går man minus a divideret med b op. Og hvis man kigger på det med vektorøjen, så kan man sige, at man har en vektor med længden 1. Altså en enhedsvektor vandret, og man har en lodret vektor, som har længden minus a divideret med b gange den lodrette enhedsvektor. Og det vil sige, at en retningsvektor er lige med summen af en enhedsvektor i vandret retning plus, faktisk minus en a divideret med b gange. Det betyder, at retningsvektoren har koordinater 1 minus a divideret med b. Det var en lidt grundigere forklaring i bogen. Det er ikke så pæn en retningsvektor, fordi jeg kan ikke så godt lide, at der står en brøk hernede. Men jeg kan jo tage retningsvektoren og forlænge den med b. Så får jeg en ny retningsvektor. Hvis jeg kalder den her R1, så kan jeg jo kalde den nye og pænere retningsvektor, som jeg får. For b gange med den her pæne retningsvektor lige med b gange den grimme retningsvektor. Og det giver jo, når jeg ganger b på koordinaterne her, at jeg får vektoren b, og b gange minus ab en del giver minus a. Den her, den pæne retningsvektor, har jo samme hældning, har samme retning som den grimme retningsvektor, den ene er bare længere. En af normalvektorerne, der er faktisk jo uendelig mange, nogen der går op og nogen der går ned og i forskellige længder. Normalvektoren er lige med tværvektoren til retningsvektoren, altså retningsvektoren går her og er 90 graders vinkel, det vil sige den står vinkelret på, og en normalvektor, det er jo en tværvektor. Så hvis jeg tager tværvektoren til R, det vil sige tværvektoren til den, så fører jeg den her koordinat op og sætter minus foran, så får jeg A, og jeg fører den her ned, så får jeg, at normalvektoren til linjen er A over B. Og det var også det, jeg skulle bevise. Den anden ting, jeg skal bevise, det er, at hvis den her linje går igennem et punkt, så kan ligningen også skrives som a, x minus, x-værdien til punktet, plus b, gange y minus y-værdien til punktet. Se, linjen går jo igennem x0, y0. Og det betyder, at hvis jeg indsætter det punkt, de koordinater i ligningen, så er den opfyldt. Så det vil sige, a, x0 plus b, y0 plus c er lige med 0. Så kan jeg isolere c ved at trække de her to led fra på begge sider af lighedstegnet, og så får jeg. Så tager jeg min oprindelige ligning, den der hedder a, x plus b, y
plus C lige 0. Og så indsætter jeg det her udtryk, som C også opfylder, altså minus AX0 minus BY0, det indsætter jeg her på C's plads. Der kommer til at stå minus AX0 minus BY0. Så kan man samle ledene, som har den samme koefficient, der kan sættes uden for parentes. Der kommer den til at stå AX minus X0 plus, og jeg gør det samme med Y-ledene, sætter B uden for en parentes, så kommer den til at stå B gange Y minus Y0 lige 0. Det her udtryk er også ligning for ligning, og det var det andet punkt, som jeg skulle bevise.